Vi er i dag taget i marken hernede ved Skalskør, hvor vi skal snakke om ukrudtsbekæmpelse i Vårbyg. Marken her den er sået for cirka 10 dage siden. Står i øjeblikket med to blade. Meget ensartet flot fremspiring, der har været her. Det vi skal lige snakke om, det er Husar Plus. Hvordan vi anvender det, og hvad det er godt til. Husar Plus det er generelt godt til både de bredbladede arter, men også produkter, som bekæmper enøjet rapgræs og rejgræs. Kan også bruges i udlægsmarker, hvor vi har vårbyg med udlæg af engrapgræs, vi har bakkesving og vi har rødsving. Der kan vi også godt bruge det. Det, der er vigtigt, når vi skal anvende Husar Plus, det er lige at vente til korne har 3-5 blade. Græsserne skal være spiret frem, og særligt når vi snakker rejgræs, så er det vigtigt, at vi lige trækker den til rejgræsset har 2 blade, og så bekæmper rejgræssen der. Jeg har lige taget lidt forskellige arter med her, ikke fra marken her, men den enårige rapgræs, som vi kender, den har jo en publikation på omkring 400-500 frø per sådan en lille plant her, og det, som allerede set, det er en forårsramspiring her, den er allerede sat aks. Den anden, vi har her, det er rejgræs. Rejgræs, som er et problem i mange marker, i mange sædskifter for den tid. Hvis man dyrker rejgræs, så ved man, så har man rejgræs altid. Og det vi også skal gøre af hensyn til resistens overfor arterne, det er at blande for eksempel lidt Pixau ind i, 0,2 liter Pixau ind i. Det vi har set, når vi blander Husar Plus, Plus DFF, Plus Pixau, det er faktisk, at vi kan få ligesom en lidt forbedret effekt på den enårige på ca. 10-15%. Og det skyldes formentlig, at Pixau, som ikke er et græsmiddel, men er en EC-formulering, så den speeder faktisk Husar Plus'eren op. Så det er en god idé at blande de her tre produkter i den behandling, vi skal ud og køre med her formentlig omkring om ca. 8-10 dage i den her mark her. Hvis man anvender andre produkter end Husar Plus til at bekæmpe ukrudt med, for eksempel Express eller Starane eller andre ting, som ikke har græseffekt, så kan man godt blande Premiere sammen med de produkter. Men har man produkter, hvor vi skal have græseffekt, for eksempel over for den enårige, så er det Husar Plus, vi skal bruge. Og så holder vi de her 8 dages afstand med til Premiere Superen, og så kører vi den af hensyn til flyvehavren, men også af hensyn til rævehalen.